alle sammen. I dag vil jeg gerne spille et LOL sammen med min bror Emil her. Ja, vi går i gang nu, og det er Emil. Det er 30, som man gider kan. Jeg er bare random. Jeg er bare lidt sød. Det var lidt til. Nå, men vi spiller altså, som jeg lige sagde før, lidt LOL. Og vi spiller på EU Vest, og min storebror, han vil gerne have alle de venner nu, men hans krav er bare, at I er level 15 op efter. Jeg er ligeglad, og I kan se vores navn her i chatten. Jeg er ligeglad. I kan bare stemme mig. Invite, venner, acceptere. Okay. Nu skal vi gå i gang. Skal vi se, om den sidste kommer på jorden. Okay, jeg tager Sion, eller hvad nu hedder. Så skal jeg her. Tap. Og så selvfølgelig mig. From. Og mig og Emil er selvfølgelig dansker. Og ja. Jeg spiller selvfølgelig ham. Og jeg ved ikke, Emil spiller hende her. Jeg ved ikke, hvad han spiller. Nu kommer Emil, han danser ind. Jeg ved ikke, hvad han laver. Nå. Jeg er lige der med det. Ja. Ja, trykker. Okay. Jeg er her som jeg er. Gå nu ind og spille, Emil. Vi går i seng lige om lidt. Det er meget okay, det knæk. Du er da meget om sjæl. Emil, jeg tror, de kan høre dig.